Hej så alle sammen, velkommen til den her video. I dag så gør vi det samme som de andre gange. Vi skal ned og sælge noget brød. Vi har en stack og 2, og så har vi også 8 sugar. Så der er gode ting der. Ellers er der ikke så meget at sige. Nå, jeg troede sikkert lige, det var Nora, der lige lavede videoen, hva'? Ja, for helvede. Nå, men vi har en lille hemmelighed også. Ja, I vil nok gerne gætte, hvordan vi er kommet herop og sådan. Jamen, skal vi ikke bare vise det? Vent. Prøv at se her, hvis jeg hopper ned her. Der sker ikke noget. Der sker ikke så meget fall damage. Ja, det sker. Eller der fik jeg det. Men der kommer det, så 3, 2, 1. Øj! Fly, vi kan fly! Det er fordi, der er en, der hed Ludvig Jensen, tror jeg han hed. Ja. Han skrev i kommentaren til sig, at der har noget fancy. Prøv at se, han er vores vagt. Lol. Yes. Og så, ja, vi har noget sugar, noget brød, som vi skal have solgt, så... Ja. Måske, hvis vi er rigtig heldige... Ludvig Jensen, han gættede faktisk også rigtigt. Han troede, at vi var YouTube-sælgen, og det var vi så også. Og så sagde han også, at det var en god idé, at vi skulle købe fly. Og så jeg kan ikke huske, om vi viste det her sidste episode, vel? Men vi har fået vores trofæ hængt op i, den hedder Nemo Gemo, og så har vi også en Oscar. Og så har vi fået Oscar MCDHD for bedste YouTubers på serveren. Ja. Så. Nå, lad os bare gå hen og sælge. Ja. Sælge, eller? Fuck, nu skal vi passe på. Flyv! Så går jeg bare hen i markedet, nummer heroppe. Anden højeste etage. Og så skal vi bare lige finde, at det er dejligt at kunne fly. Ja. Jeg tror også, det er nogenlunde dejligt at lade være, så bliver videoen også lidt kortere på den anden video. Sjovere at se på i hvert fald. Ja. Nummer 2, den kom op på 20 minutter eller sådan noget. Og her kan vi også gå lidt hurtigere. Nå ja, der kan vi også flyve her nu. Jamen, det er lidt svært at gøre. Ja, hernede er det, men hvis vi sådan er under et andet sted, så er det ikke egentlig. Og resource packen i dag er den samme. Det er CSGO packen. Ja. Ja. Og kan du huske, Emil? Kommer du? Ja, på vej. Rip, jeg falder altid ned i det der lortehul. Kan du huske, vi fandt ud af at vi kunne sælge brød inden noget spindhul herinde? Ja, det vidste vi så godt lidt i forvejen. Det er dejligt. Ja, men kan du huske, at vi fandt ud af det? Kan man... Ja, det er dejligt. Det kunne jeg ikke. Rip. Okay, vi sælger et stykke brød for. What's a penge? Så sælger jeg 2 af dem her. Så jeg har 36k lige nu. 36, jeg har 31. Nej, 37k. Så skal jeg bare finde sugar her. Nå, der er lige en, der spørger mit YouTube-kanal af, så jeg svarer ham lige. Sådan der. Sugar her. Der køber du... nej, det er selv. Sådan der. Kan du bare komme op? 32. Og så kan vi selvfølgelig også lige flyve op, så... Yes. Det var det hele værd. Og måske køber vi begge selv. Vi er ikke helt, men måske køber vi sådan selv der. På lige at vise det, Emil. Ja, sådan en her. Det her, det er så YouTube-sælgning. Den har engang været højere, men den redder han desværre, men stadigvæk. Men vi vil ikke helt bruge den. Vi begge to skal også betale for den. Ja, men det gode ved det er så, at så har jeg YouTube-sælgen, og så Nora, han har en af de andre celler her. Ja, og så kan det være, at vi kan mixe den celle op på YouTube-cellen, hvis vi er heldige. Ellers kan vi også bare tjene meget ud af det sådan. Så hvis vi er heldige. Ja. Så har vi også en god donator, der hedder Emil J, der har donatet sådan lidt over en stack, brød og 3 diamonds. Ja. Og det kom der jo som en overraskelse, ham der. Og der har vi vores lille vagt. Og vi har fået så har vi også fået 3 diamonds. Vi har fået donatet noget lapis og sådan noget. Har vi? Så kan vi enchant. Hvis vi kan finde det, altså. Kan lige kigge hernede i min kiste. Vi har også fået den her iron block, den tror jeg vist. Få en pil.
Wait. Nora, skal vi spise det der mad, som Nikolaj han har skrevet på? Hvad for noget? der, Hvor er det henne? Det der, de 19 og den der halve stak, der hedder fra Nikolaj DC. Skal vi spise det, eller er det sådan... Hvad vil jeg lægge? Vi spiser det bare. Ja. Så, jeg er ikke sulten endnu, så det gør vi ikke alligevel. Jeg har dem bare på mig. Godt. Og så tak Nikolaj. DC, du, ja, han kommer måske også med i en af vores videoer. Ja. I må også meget gerne skrive ned i kommentaren, hvad vi skal lave i den anden episode, eller forhånd for eksempel hver episode. For eksempel den her episode, der har vi ikke rigtig så meget at lave. For eksempel i hver episode sælger vi brød. Det er sådan hver episode, det er sådan en lille ting vi har. Ja, så vi skaffer sådan noget brød, mens vi recorder, og så sælger vi det. Ja, måske får jeg til så. Så er vi oppe på 33 subscribers. Yes, tak for det. Ja, tak for de 33 subscribers. Og ja, jeg ved godt, jeg ikke har lavet en 10 subspecial, 30 subspecial eller 20 subspecial. Men det, ja, vi tænker, eller jeg gør, at han laver en 50 eller 100. Jeg er meget sikker på, at jeg laver en 50. Lol. Det er træning, det er helt hult. Hvad skal vi? Skal vi lige klippe indtil vi har fået måske 40.000 begge to? 40.000, det ved jeg ikke. Bare nogle penge. Det kan være, at måske kan vi længe op i dag. Ja, det kan jo godt være. Og så skal vi lige klippe. Skal vi det? Vent lige 2 sekunder. Prøv lige at se Bixen her. Han har lige 2 kæmpe etager. Jeg tror faktisk, det er Emil J. Ja, det er han siger, at han får en halv stak brød per høst. Jeg kan lige tjekke her. Der er en givet os 2. Og nu kan jeg spise vores lykkebrød ting. Nej, lykkekylling. Skal jeg gøre det? Ja, der er Emil Jul. Eller J. Jeg har spist lidt. Okay. Nå, men skal vi klippe til vi har fået sådan, skaffet noget brød og sådan? Lol. Emil, der er nogen, der har taget vores meloner hernede. Vi har lavet sådan en kæmpe surprise med meloner over. Ja, der var, den hele var fyldt med 1 melon, og så havde jeg lige puttet nogle steder, hvor der lige var 2 meloner. Ja. Der er nogen, der har taget dem. CDHD 2016-2016. Nå, men vi kommer tilbage, når vi lige har fået nogle flere penge. Han har doneret, der er en, der har doneret. Og det skal jeg lige. Inden så skal vi lige ned til at kigge. Ikke tage det, ikke tage det. Nej, han har ikke doneret noget. Ja. Han er i gang med at donere lige nu. Han donerede brød. What? Så nice. Perfekt. Nice. Tak. Så vi klipper lige indtil vi har fået nogle nogle penge og noget brød, eller vi klipper til vi har fået noget brød. Ja, så, eller vi ses lige om lidt. ting. Hej. Velkommen tilbage. Vi fik rigtig skaffet noget, så... Men vi fik en lille smule brød. Vi fik bare sådan et stykke brød eller sådan, og så fik vi doneret en helt vild vi fik doneret det her sværd. Ja. Og så har vi... Hvad var det nu, vi fik det af? Var det ikke Sille? Var det ikke Sille? Jo, Sille. Ja. Nå, han er op til os. Fedt. Vi går bare ned i Black Market, kom. Ja. Fordi vi har et stykke brød her, og så hvis vi tænker, ikke? Vi tænker måske sådan lidt, at vi laver lidt oprør mod ham. Vi dræber ham bare. Skal vi ikke bare dræbe ham? Jo, det tænker jeg. Fuck vi onde. Vi dræber bare ejeren. Fuck. Yes. Han havde masser af brød. Han havde vildt meget brød. Skynd op. Hvor? Jeg har 19 brød nu. Så skynd dig hen til Black Market. Eller er det her? Kom. Giv mig lidt. Men skal vi så ikke også hente resten af brødet fra kistet? Yes.
Lige meget. Bare skynd dig. Fuck, skynd dig. Jeg håber ikke, han TV'er. Det går gjort. Ah. Jeg tror lige, det var ham, der leftede. Fuck, jeg flyver bare igennem... Nu fuck, du står i vejen. Du jeg stod sidder i vejen, bare- så jeg kunne ikke se, hvilken vej jeg skulle svømme. Du fik mig ned på 3,5 hjerte, mand. Jeg skal også have noget brød. Ja. Du har min for flest. Hey. Du har flest på grund af... Thanks. Jeg har også lidt flere penge der. Så, Og så er der smartere recorder, så... så nu har jeg Jeg har 41k, yes. Jeg har 36. Nu når, og jeg har noget fiskegear af ham. Skal vi måske klippe og så adde ejeren og så se, hvordan han har det nu? Ja. Det kunne egentlig være meget sjovt. Hvad kan man sælge herop? Au. Hey, han dræbte mig. Eller han slår mig. Søren? Eller, hvad hedder det nu? MC... Ja. Oh my god. Han prøver at dræbe mig med hånden. Wow. Okay, skal jeg prøve at ham og se, Nora, hvor her kan sur du han er? sælge 64 seeds for... Hvad? Du kunne sælge 64 seeds for 1000. Jeg har ikke nogen smut til min... Havde han brød på sig? Skal vi prøve at ham og se, hvordan han har det? Ja, så jeg klipper lige til vi er der ham, ikke? Ja. Nå, men han var vist ikke lige på Skype, så... Ja. Ja, han skrev også lige, at han ikke kan Skype. Så... Lige meget. Hvad hedder det nu? Jeg skal jo lige gå med et sidste brød. Grunden før så var vi lidt whisky. Vi turde ikke helt at gå med det, fordi ejeren også var inde, når vi så han var ude i GDP. Og vi turde ikke helt, men nu er han død. Skal vi gøre det, eller? Ja, og nu er han så også ude og gå tur. Ja. Velkommen. Han er admin Nora. Er han ikke? Nej, det var ikke ham, det var ikke ham. Bare tag alt 20 gård. Bare tag 20 gård. Kom. Sugar der. Perfekt. Au, stop. Jeg er gået ind i den forkert. Ja, nej, det er jeg ikke. Og jeg glæder mig til, at vi kommer i overled. Ja. Det bliver så måske... Når vi har selv solgt det her brød, så skal vi også til at runde af, skal vi? Det ved jeg ikke. Det kan godt være. Ja, når vi sælger brød, så skal vi til at runde af. Og så næste episode kan det være, der er rank up. Ja. Næste episode er det rank up. Måske. Who knows? Skriv ned i den her chat. Se, det var ham, der overgår. Det var ham, der overgår. Jeg troede, der lige joiner. Ja. No. Fordi der stod overlevelsen, så tror jeg, der stod overgår. No. Men jeg har 76k. Hvad har du? Så er det 76. 76? Nej, undskyld. 46. 46, ja. Jeg er oppe på 40, og så når jeg sælger det her op på noget med... Jeg har lige lavet et kæmpe jump, og så sådan der jeg falder ned i vandet, og så er vi færdige. Det kan vi nok godt. Og flyver over sådan, over, hvad hedder det nu? Sådan selv over højt op vi kan. Ja, over bare fisk. flyve så højt op man kan. Jo. Eller bare sådan nogenlunde højt op. Hvorhen der er du. Over fisk. Yes. Fuck, jeg kan godt det her. Jeg skulle ikke gå med min hund alligevel. Lol.
har sagt det. 3, 2, 2, 1. 1. Allah Akbar. Du lander ikke i vandet! Ja, nå, det er heldigvis. Ja, men vi ses, drenge og piger, hvis der er. Ja, så hej hej.